Hej, jeg hedder Katrine, og jeg er sognepræst ved Ordrup Kirke. Jeg er gået ud i køkkenet. Jeg er gået i køkkenet, fordi det er fastelavn. Og fastelavn handler om at spise. Og lige om lidt, så er det faste. Og det handler også lidt om ikke at spise eller gøre det. Det er det, vi skal lidt finde ud af i dag. Til fastelavn, der småser vi. Der vælter slik ud af tynden, og vi guffer i os, og der er fastelavnsboller, kæmpe store flødeskumskager. Men vi småser, fordi lige om lidt, så kommer der en tid på 40 dage, som hedder fasten. Og den varer lige til, ja, hvornår. Kender du sangen? Og det gør du. Nu er det jul igen, nu er det jul igen. Og julen varer lige til påske? Nej, det gør det jo netop ikke. For derimellem kommer fasten. Fasten, og det er den tid, vi er lige på nippet til at komme. Så se det lige for dig. Nu har vi fastelavn, og vi småser. Og så ved vi, at nu kommer der en tid. 40 dage lang, fordi Jesus var 40 dage i ørkenen. Og når de 40 dage er gået, så kommer påsken med en ny fest, som madmæssigt handler om, at nu må vi spise igen, og det er lammesteg og påskeæg. Faste har aldrig betydet, at vi helt skulle holde op med at spise. Men i gamle dage der var der nogle regler, man skulle overholde i fasten. Så man måtte for eksempel ikke spise oksekød, men man måtte godt spise fisk. Man måtte også godt spise rugbrød, men man skulle lade være med at spise hvidt brød. Der var nogle regler, som blev sat op, måske også af en bagvedliggende årsag. Du skal tænke på, at vi skal tilbage til en tid, hvor folk levede på landet og var i vid udstrækning selvforsynende. Så de æbler, man havde, var ikke nogen æbler, man havde købt sammen med meloner og avocadoer nede i supermarkedet på hjørnet, men var de æbler, man selv havde plukket ude fra æbletræet i haven. Og meloner og avocado kendte man ikke. Og så skal du lige tænke på den tid, vi har lige nu. Og du kan jo mærke det. Frosten sidder i jorden. Jorden er stenhård. Jorden giver ikke noget mad nu. Så den mad, man havde, det var den mad, man havde i spisekammeret. Og der var måske ikke så meget tilbage. Så der er noget smart i det med at have den her tradition med 40 dages faste. Jeg sætter det i anførselstegn, fordi det handlede jo netop ikke om, at man ingenting måtte spise. Men at nu skulle man altså spise nogle af de måske lidt mere kedelige ting og spare på de gode ting. Simpelthen fordi man ikke havde så meget tilbage mere overhovedet. Så man småsede inden fasten begyndte. Med fastelavn, klædte sig ud og var fjollet, legede lege osv. Og så kom der de her 40 dage med de her madregler, man så skulle overholde. Som også var meget praktiske, ikke? Fordi der ikke var så meget mad i det hele taget. Og så kom der så en fest igen som afslutning, fordi når det er påske, der begynder foråret også. Og der begynder man igen at have den her tro og tillid til, at nu spirer tingene igen. Det bliver godt igen. Vi får æbler på vores æbletræ igen. Men nu er det jo sådan så, at der flyves avocadoer og meloner ind med fly, eller sejles ind med både. Så den madmæssige del af fasten, den holder vi jo ikke længere. For der er heller ikke nogen grund til at holde den. Så det vi så kigger på i stedet, det er, kan vi fortolke fasten på en anden måde. Sådan så fasten ikke handler om mad, men handler om, at vi forbereder os. Vi forbereder os på det, der sker om 40 dage, påsken, den store fest. Påsken, hvor Jesus han bliver korsfæstet, dør og genopstår. Som er den anden store fest i kristendommen, ligesom at julen er en fest. Så det bliver en forberedelsestid. Og så de 40 dage, det bliver ligesom en
tid, lidt ligesom at Jesus han gik i ørkenen og brugte ørkentiden som en tænkeboks, så kan vi gå ind i de her 40 dage og bruge den som en tænkeboks, hvor vi tænker på kærligheden, på Gud, vender os lidt indad, ind imod vores familie, og tager os af de ting, som vi måske ikke får taget os af, når vi er travle med at være derude. Nu er det så coronatid, og vi har i hvert fald haft rigtig meget faste, kunne man sige, for vi har haft uendelig meget tid i weekenderne især til at gå derhjemme og tænke over tilværelsen. Vi har været sammen med vores familie, for vi måtte ikke være sammen med nogen andre. Vi har ikke kunnet lade os adsprede af at tage i Lyngby Storcenter eller ind til København eller gå i biffen. Så vi har egentlig haft meget af den der faste-agtige tid her i coronatiden. Men jeg håber på, at vi kun ser ind i, at denne her coronafaste varer 40 dage. For jeg håber virkelig, at når vi kommer frem til påske, så kan vi få fest. Og at vi kan invitere huset fuld og sidde med hele familien og vennerne og mæske os i lammesteg og få masser af påskechokolade bagefter. Hvis du vil høre om Jesus i ørkenen og historierne om dengang han gik ud i ørkenen, så kan du høre en af de andre videoer, jeg har lagt op her på Ordrups hjemmeside eller på Facebook. Det er frit for dig. Jeg håber, at I får en god fastelavn, og at I får en dejlig faste med tid til at forberede jer og tænke tanker. Tak for det.